Hestemassage til husbehov er en workshop til dig, der gerne vil gøre en forskel for din hest. Jeg kommer ud til jer og gennemgår teori og praksis på en af jeres heste med jer på sidelinjen. Efterfølgende skal I selv øve jer på egne heste. Kurset varer omtrent 3 timer, inklusiv pause, men der er god tid til at vejlede hver enkelt kursist. I lærer både massageteknikker og konditionelle greb. I lærer at afspille brystben, overlinje, skuldre og kæbe. Hårdt arbejde kan få musklerne til at syre til. Massage øger blodcirkulationen og hjælper musklerne af med affaldsstoffer. Ensformigt arbejde belaster ligeledes musklerne og giver muskelspændinger. Gentages dette over en længere periode, kan der opstå skader. På workshoppen lærer du at blive opmærksom på din hest. Hvis den har eventuelle skævheder, taler vi om årsag og om hvad du kan gøre. Massage reducerer blandt andet angst og uro. Det er smertedæmpende, og det løsner spændinger og myoser. Massage øger blodcirkulationen og hjælper kroppen med at komme af med affaldsstoffer. Det øger hestens velvære og er med til at skabe et tæt bånd mellem hesten og rytteren. Jeg kører ud og masserer din hest. Første gang for 550 kroner, derefter 375 kroner. Jeg tilbyder også workshop til hestemassage og dyretelepati. Læs mere på min hjemmeside dyreakademiet.dk eller dyretelepatiskolen.dk. Herinde vil du også se, at vi har mange spændende workshops, kurser og uddannelser.